Kom ind i cirklen og op i løftet. Hvem er Lars? Som PSS-agent er jeg altid være modig. Og snu. Ja. Som PSS-agent vil jeg altid være tro mod missionen. Som PSS vil jeg altid være... Bare sig PSS-agent. PSS-agent. Vil jeg altid være tro mod missionen. Som PSS-agent vil jeg kæmpe for fred i verden. Som PSS-agent vil jeg være... Vil jeg kæmpe for denne verden. Det er okay. Nej, der er ikke til. Som PSS-agent vil jeg altid holde Pilgrims agentservice hemmelig. Som PSS-agent. Som PSS-agent. Som PSS-agent.